Life Challenge er et træningsforløb for børn fra 9 til 14 år. Vi har rigtig meget fokus på, at de unge skal få en sund tilgang til det at træne, bevæge sig, være fysisk aktiv og blive glade for det, og så have en naturlig tilgang til at spise sundt. For mig er det meget vigtigt, at de bare bliver glade for at træne. Meget af det træning, vi laver, det gavner jo også deres skolegang. Så indlæringen bliver bedre, koncentrationen bliver bedre, så det gør rent faktisk, at de får meget nemmere ved at lære tingene i skolen. Så man har fået nye venner, og sådan alle de ting, man laver, det var sjovt. Man får et godt sammenhold her, sådan holdet. Altså, det var sjovt at være her, fordi man griner meget, og sådan, selvom det kan være hårdt, så er det stadigvæk sjovt at være her. Sådan. Trænerne er også meget venlige og fede, selvom de er hårde. Altså, selvom det er hårdt, så er det stadigvæk sjovt og sådan noget. Ja. For mig som coach er det vigtigt, at jeg kan hjælpe dem med at udvikle selvværd og selvtillid. Vi har meget fokus på, at der også på holdet er en eller anden form for sammenhold. Det, som børnene gerne skal få ud af Life Challenge, det er, at de får en bedre kropsfornemmelse, de får en bedre kropsforståelse. Så de skal blive stærke, de skal være bedre til at koordinere, de skal have bedre balance, og så skal de hele taget bare have det bedre med deres krop. På Life Challenge der er det vigtigt, at de unge mennesker møder en voksen i øjenhøjde, og at vi prøver at hjælpe dem med at udvikle deres potentiale. Det vigtigste ved Life Challenge, tror jeg, er, at vi ikke slipper dem, før de er parat til at gå selv. Life Challenge det er et super motiverende træningsforløb, hvor vi har en sund tilgang til både træning og kosten uden løftet pegefinger.